tror også, at du har lidt. Ja, jeg hørte det faktisk. Det er altså lidt muligt. Ja, lad os lige få noget varmt. Det lyder godt. Hvor meget sukker? 2 sukker? 2 sukker, ja. Ja. Kan I se her, hvad der foregår? Så er der sgu kaffe. Det var sgu godt. Se det her. Hvad er det for noget? Demonstrationen i København. Hvad er det for noget demonstration? Jamen, der er jo klimatopmøde i København, jo. Har du hørt om det? Jo, selvfølgelig. Nå. Men skal de så demonstrere omkring det i morgen? Men det skal de i morgen. Okay. Det regner faktisk med, at der kommer 50.000 mennesker. Politiet kan ikke styre dem. Hvem skulle kunne styre dem? Det gør vi da. Gør hvad? Det er da os, der tager til København i morgen. Og så styrer det her demonstration. Tror du virkelig, at vi kan styre 50.000? Det tror jeg rent faktisk. Hvad får dig til at tro det? Vi er jo gode og kompetente pædagoger. Jamen, så skal vi bare gå i spidsen for dem og vise dem vejen. Simpelthen. For ro på dem. Ja, jo, så kan det godt lade sig gøre det, tror jeg. Ja. Det er det. Ja. Det er Sådan. ja. Det gik da meget godt, synes du ikke? Det gjorde det samme. Ja, jeg synes da, at vi fik meget godt styr på dem alle sammen. Det er helt klart. Det var også det, jeg sagde jo. Det er rigtigt. Det må jeg give dig. Det gik sammen godt. Det må jeg simpelthen gøre igen. Du kan se, hvis der er kompetente mennesker til stede, så er det altså ikke noget problem, om der er 50.000 eller 100.000, som vi faktisk hørte til sidst, at der var til stede. Og få dem til at være ret rolige og beholde sig inden for grænserne. Og ikke komme i konflikt med politiet. Det var da ikke noget problem. Nej, jeg tror faktisk, at vi sørgede for, at der ingen anholdte var. Så det er jeg faktisk positivt overrasket over. Det gik faktisk meget godt. Peaceful protest! Peaceful protest! It's fucking peaceful!